Jeg vil gerne ønske dem alle et rigtig glædeligt nytår. Så skal jeg bringe dem en kærlig hilsen fra Martinus, også fra Gunnar Larsen i Indien. Og så kan jeg fortælle dem en meget sjov nyhed, at jeg i mandags hørte et bånd, som var sendt fra Amerika. Jeg hørte kun en lille smule af begyndelsen og en lille smule af slutningen, for selve båndet varer 5 timer. Og er optaget fra det amerikanske fjernsyn i New York, hvor der i disse 5 timer var en samtale netop om Martinus' kosmiske analyse. Jeg vil antage, at det senere bliver oversat og også kommer på tryk, men når jeg kommer her næste gang, har jeg nok hørt lidt mere af det, og så skal jeg fortælle dem lidt mere om det. Men der kan det altså se, at interessen også nu er begyndt at brede sig til Amerika. Mit foredrag i aften kalder jeg mennesket og det underfulde. Og jeg vil gerne begynde med et citat af Einstein. Han siger: min religion består i en ydmyg beundring for den ubegrænsede overliggende ånd, som åbenbarer sig i de små enkeltheder i tilværelsen, som vi er i stand til at fatte med vores skrøbelige og svære sind. Dybt i mine følelser er forankret overbevisningen om et tænkende væsen, en højere magt, som åbenbarer sig i det ufattelige univers. Denne overbevisning ligger til grund for min forestilling om Gud. Den skønneste og dybeste følelse, vi kan opleve, er følelsen af det underfulde. Den er oprindelsen til al sand videnskab. Den, for hvem denne følelse er fremmed, som ikke længere kan undres og stå betaget af ærefrygt, er så godt som død. Og så vil jeg gerne begynde med lysbillederne sammen. Jeg begynder med dette citat fra Einstein, fordi det faktisk ligger på linje med det, Martinus giver udtryk for i sin kosmologi, i sine kosmiske analyser. Og da dette foredrag jo er det første, jeg holder her i 1960, så er det på en gang et foredrag, som rummer visse nytårstanker, og så netop foredraget om begrebet det underfulde. Før i tiden, og også for mange mennesker endnu, er det sådan, at det underfulde, specielt der tilknyttet det religiøse i betydningen det overnaturlige. Dermed mener jeg ikke, at man ikke stadigvæk skal forbinde tanken om det underfulde med det religiøse. Det er naturligt at gøre det. Men at forbinde det med det overnaturlige, det er noget, der lidt efter lidt ændres. Efterhånden som mennesket lærer flere og flere af universets love at kende. Nu citerede jeg Einstein. Og Einstein har jo netop koncentreret hele sit liv og hele sin tilværelse på at finde ud af visse livslove og principper. Og arbejde med det i sin videnskab, sin tænkning og sin filosofi. Men man kan sige ikke til trods derfor, men måske netop på grund af sit videnskabelige arbejde og det, han har fundet ud af, så står Einstein med denne følelse af ærefrygt over for det underfulde, både i det, han har fundet ud af med hensyn til de universelle love, og det, man ikke har fundet ud af. Og hans religiøsitet er altså baseret på denne ærefrygt, på den guddommelige magt, som han siger, det er hans opfattelse, må findes bag alt i universet. De ser her et par billeder af snekrystaller. Hvert eneste snefnug, som daler ned fra himlen, består af mange snekrystaller. Det lykkedes videnskabsmænd, især i Amerika og i Japan, med mikrofotografering under særlige med vanskelige omstændigheder at fotografere i tusindvis af snekrystaller efterhånden. Og der er det her endommelige ved disse snekrystaller,
at man har aldrig fundet to, der var ens. Aldrig. Men man har derimod fundet, at de alle sammen var ens i deres opbygning, når det drejer sig om deres lovmæssighed eller princippet i deres opbygning. Det vil altså sige, at man selv helt ned i snekrystallernes verden ser dette underfulde, at lovene gør sig gældende, principperne, men at samtidig også begrebet individualitet gør sig gældende. Niels Bohr har jo endda sagt, at han har fundet individualitet hos atomerne. Vi ved jo også, at visse former for lovmæssighed gør sig gældende, når det drejer sig om atomernes verden, selvom det kan være vanskeligt at arbejde så langt nede i mikrokosmos. Men også Niels Bohr giver udtryk for religiøsitet af en kosmisk art, ikke en dogmebunden art. Og det er der mange store forskere, der har gjort. Netop på basis af deres opdagelser af lovmæssigheden og individualiteten. Det underfulde, der viser sig i mineralernes verden, i planternes verden, i dyrenes verden og i menneskenes verden. I klodernes, solsystemernes og mælkevejssystemernes verden. Den underfulde verden, hvor de og jeg og andre mennesker nu er glædet ind i det, vi kalder et nyt år. Hvilket vi jo godt ved rent fysisk er baseret på jordklodens bevægelser i forhold til solen. Vi oplever, eller skal nu opleve, årstiderne i et nyt kredsløb. Og vi er, som man siger, blevet et år ældre, fordi vi har rejst en gang mere med jorden omkring solen. Men samtidig er vi jo også blevet visse erfaringer rigere. De og jeg er ikke helt, som vi var for et år siden, hverken fysisk eller psykisk. Der er sket forandringer med os. Der er sket en forvandling med os. Mennesket lever i en uafbrudt forvandling. Ja, i et univers, der uafbrudt forvandles. Men alle disse forvandlinger, der finder sted, både i det store og i det små, både i mineralernes, planternes, dyrenes og menneskens verden, er jo baseret på ganske bestemte love. Disse love kender menneskene nogle af, men langt fra dem alle sammen. Men mennesket er jo et væsen, som er i besiddelse af en vidunderlig nysgerrighed, og ønsker om at lære livet mere og mere at kende. Det er jo også grunden til, at de sidder her. De har i dem en trang, et ønske om at få indsigt og få forståelse. Og de fleste af dem, måske dem alle sammen, ved, at det de kommer her, er ikke til et religiøst sektmøde. Fordi de er medlemmer i et eller andet religiøst samfund, eller en sekt eller lignende. Martinus har det absolutte ønske, at der over de tanker, som danner hans kosmologiske verdensbillede, ikke skal dannes nogen religiøs sekt, eller nogen forening, eller noget samfund, eller noget sådan. At det tværtimod er noget, mennesker skal arbejde med ganske frit. Det kan blive en hjælp til selvhjælp for søgende mennesker. Samtidig med, at disse tanker naturligt knyttes til de tanker, man får, når man studerer den moderne fysiske videnskab, og de tanker, man gør sig over livet gennem sit liv i hverdagen. Også tanker, som har med teknikkens verden at gøre, med kunstens verden at gøre, ja, i det hele taget med hele livet. Det underfulde liv, vi lever i, som vi jo absolut ikke altid synes er underfuldt. For samtidig er det jo sådan, at menneskene går og frygter for, at en ny verdenskrig, værre end de to, vi har oplevet, skulle komme til at hærge jorden og menneskeheden. Og der er mange, så mange andre ting, mennesker frygter for. Når man glider ind i et nyt år, så er det jo meget naturligt, at tankerne også strejfer alt dette,
som måske kan komme til at ske. Lidelser, sygdomme, ubehagelige ting, som kan ramme menneskeheden og det enkelte menneske, når jeg der tænker vi måske mest på, hvad der kan ramme os selv og vores nærmeste. Det er samtidig med lidt blandede tanker, man deler ind i et nyt år. Og derfor vil jeg gerne netop prøve på i mit foredrag i aften, at vise dem noget om det underfulde liv, som de og jeg lever midt i. Og også hvis vi er indstillet på det, har mulighed for virkelig at få noget ud af. Fordi det er et liv under forvandling, og fordi det jordiske menneske er et væsen, som nu er udviklet til aktivt, bevidst at kunne tage del i denne forvandling. Videnskaben taler mere og mere om, hvordan vi lever i et elektrisk univers. Man begynder ud fra det arbejde med stråler og bølger og elektromagnetiske kræfter, som forskerne inden for dette århundrede har taget op, og se, at alt i og for sig er baseret på sådanne kræfter. Alt det vi kalder liv, alt det vi kalder levende, det er baseret på former for elektricitet. Når de og jeg nu oplever en vekselvirkning i dette rum, i dette øjeblik, ja, så er de også baseret på elektriske impulser, såvel i deres hjerne som i min hjerne. Hvis ikke disse elektriske impulser fandtes, ja, så ville hverken de eller jeg kunne opleve en fysisk tilværelse her i dette øjeblik. Det er baseret på elektriske impulser i hjernen, men som jeg har sagt, også i mange tidligere foredrag, hjernen er bare en transformatorstation. Bagved det eksisterer et elektromagnetisk kraftfelt. Det er jo netop noget af det, forskerne ved Yale Universitetet i Amerika mere og mere begyndt at koncentrere sig om, også andre steder på jorden, men i særlig grad der. Man er klar over, at det er elektriske kraftcentre, som er årsag til snekrystallernes ganske bestemte former og lovmæssighed, såvel som deres individualitet. Og man er klar over, at det også er sådanne elektriske impulser, der ligger til grund for mange andre formdannelser. Såvel i mineralverdenen, som i planteverdenen, dyreverdenen, og når det drejer sig om de jordiske mennesker. Det de ser her, er ikke, som man måske kunne tro, ved første øjekast et nærbillede af tapet. Og det er heller ikke planter, hvad man måske også kunne tro. Hvad man jo så absolut ville tro, hvis det var farvet, hvis billedet var grønt. Men det er isblomster. Isblomster, som man kan se det på ruden, og de kan se de isblomster, som er taget fra et tysk videnskabeligt værk, de er så kraftige, så de virker fuldkommen plastiske. Men det er en krystalverden og ikke en vegetabilsk verden, vi her står overfor. Men at det er en verden, som i sig rummer begyndelsen til de vegetabilske principper, det er jo ikke så svært at se. Hvis dette billede, som jeg sagde før, var farvet grønt, ja, så ville vi jo så absolut mene, at det var en bregneskov, eller at det var palmer, eller noget lignende. Fordi akkurat de samme principper i opbygningen gør sig gældende i den mineralverden, vi der står over. Og det næste billede, som også er af isblomster, det kunne jo lige så godt være visse vandplanter, en som svæver i vandet, og sådanne vandplanter, som vokser på bunden af vand. Men det er det. Det er isblomster. Det vil sige, at de principper, vi der møder, er principper, som i den grad ligner principperne i planteverdenen. Det, de ser her, er ikke isblomster. Det er netop vandplanter. Men prøv en gang at se på princippet her. Det er den samme plante, som de ser her. Her har man bare overblik over hele planten. De kan se, hvordan den samme struktur i opbygningen, hvordan de samme principper går sig gældende. Her står vi også
over for noget af det mærkelige, ja, noget af det underfulde. Men hvad er så det, vi ser her? Fotografier også taget fra et tysk videnskabeligt blad. Det er elektriske gnister. Elektriske gnister, som forskerne har arbejdet med på den måde, at de har lavet disse gnister fremkomme på plader, som var oversmurt med sådan en fotografisk emulsionsvæske, og derved har det været muligt at skabe disse fotografier af disse gnister. Og de kan se, hvordan de samme former, som de så så vel hos disse krystalplanter, som de så det hos de rigtige planter, gør sig gældende allerede her i gnisternes verden. Her ser vi det næsten som en kerne, hvorfra der udgår kraft, og ligesom et træ, der vokser op deraf. Og her ser vi et plantelignende gnistformation, der jo den grad ligner den plante, de så på det forrige billede. Det vil altså sige, at vi har mulighed for at se, at der allerede i en verden, som i almindelighed ikke er synlig på det fysiske øje, at der ligger disse principper, som vi møder, såvel i disse former for mineralrige og senere planterige. Ja, samtidig møder man dem jo også i dyreriget og i det jordiske menneskes organisme, for der er jo så meget i både dyrets og menneskes organisme, der egentlig kan siges at være en videreføring af plantevævs opbygning og meget andet lignende. På samme måde også i fosterdannelsen, der er så meget der, der viser vort slægtskab ikke alene med dyreriget, men også med planteriget, ja faktisk helt med mineralriget. Men bagved alt det, der ligger altså elektricitet. Og når jeg nu siger elektriciteten, så må de ikke dermed opfatte det, som om jeg bare mener den elektricitet, der lyser i vores lamper og sætter vores kraftmaskiner i gang. For det er bare visse former for elektricitet. Der eksisterer andre former for elektricitet, end dem menneskene er i stand til at tage i sin tjeneste. Men hvad er elektricitet? Hvis man stiller selv den lærdeste professor det spørgsmål, så vil han ikke være i stand til at besvare det. Man kan bruge elektriciteten, men hvad det er, udover at man kan sige, at det er en kraft, det ved man ikke. Det er en kraft, som gør sig gældende overalt i universet. Den gør sig gældende i cellernes, molekylernes, atomernes og elektronernes verden. Den gør sig gældende i klodernes, solsystemernes og mælkevejssystemernes verdener. Og den gør sig altså gældende i deres og min organisme. Og i vores bevidsthed. For hvad er tanker? Hvad er følelser? Hvad er det, vi kalder vores bevidsthed eller vores sjæleliv? Det, som man har masser af beviser på, kan overføres, således at det ikke bare sker ved tale eller ved skrift, men ved det, man kalder telepati eller tankeoverføring, endda over meget, meget store strækninger. Men det er det, fordi det er stråler og bølger. Også det er elektromagnetiske kræfter. Man er klar over, at der bagved alt levende findes elektriske kraftfelter. Bagved dem, der er sådan et elektrisk kraftfelt. Eller man kan nærmest sige, at det som er deres fysiske person, det eksisterer i et sådant elektrisk kraftfelt. Og man er begyndt inden for videnskaben også at forsøge på at måle dette kraftfelt, som eksisterer omkring alle organismer. Man er klar over, at når et græskar har en ganske bestemt form og størrelse, så er årsagen til dette det elektriske kraftfelt, som ligger bag ved græskarret. Og der er mange andre ting, man har fundet ud af med hensyn til disse elektromagnetiske kræfter, som virker bag ved alt. Men selvom man der har fundet ud af en hel del, så er det jo alligevel en form for forskning, som absolut er i sin orden. Det er noget, der er begyndt,
Men det er samtidig noget, der viser, at den fysiske videnskab i og for sig står på grænsen til en ny verden. Og denne nye verden, strålernes og bølgernes verden, vil samtidig også vise sig at være en åndens verden. At disse elektromagnetiske kræfter, som eksisterer i mange forskellige stråler og bølgelængder, at de er livskraft, og livskraft, som i visse variationer kommer til at ytre sig, som tankekraft, som skaberkraft, som åndelig kraft. Når man inden for religionerne har talt om det som mystik, som overtro og lignende, og man mange gange også kan se det i den forbindelse, at man hører, at der er væsener, som ud fra klærvoyance eller lignende har kunnet se stråler omkring nogle menneskers hoved, eller en helt aura, der stråler om et menneskes, eller samtidig også om dyrs og planter, siger han, der er også samtidig om mineraler, specielt ædelstene, så er det ikke så mærkeligt. For det, man der har været i stand til at se med visse specielle evner, det er faktisk noget af den udstråling, som enhver fysisk organisme befinder sig i, som fuldstændig omgiver denne organisme. En sådan udstråling udgår fra hvert eneste legeme, og der er det ejendommelige, at den faktisk også udgår fra de såkaldte døde ting. Der findes i Malmø en dame, fru Braconier, som er i besiddelse af det, man kalder overnaturlige evner på ganske specielle områder. Og den svenske Dr. Bjørkhem, som er meget interesseret i de såkaldte okkulte fænomener. Ikke ud fra et mystisk synspunkt, men absolut ud fra et videnskabeligt synspunkt. For at finde ud af de specielle love og principper, der gør sig gældende inden for disse områder. Han har arbejdet meget med fru Braconier. Og han har for eksempel foretaget følgende eksperiment. Han gav hende en pakke og bad hende ud fra de specielle evner, hun er i besiddelse af, fortælle hende noget om, hvad hun følte med hensyn til den udstråling, som udgik fra den ting, som var skjult i denne pakke, som fru Braconier ikke anede noget som helst om, hvad var. Og hun fortalte da, at hun begyndte ligesom at fornemme, at hun så noget, der var under vandet. Men så blev det hævet. Så så hun noget, der var omgivet af flammer. Og hun så også noget, der var ligesom stillet op i et hus, omgivet af mennesker, der gik og så på det. Men pludselig befandt hun sig på et skib. Ikke et moderne skib. Og heller ikke sådan en ganske almindelig båd eller fiskerbåd, men faktisk et gammeldags skib, hvor mennesker bevægede sig, som hørte fortiden til. Og hun havde en fornemmelse af, at det kunne være en romersk galak eller lignende. Det, der var i pakken, det var en skibsnavle. Og den stammede fra en romersk galak, som Mussolini havde hævet fra den sø, hvor den lå på bunden. Og efter han havde hævet den, så var den anbragt i et museum, men i dette museum udbrød der ild, og den jernnavle eller metalnavle var altså noget af det eneste, der var tilbage af skibet. Men disse mærkelige syner, som man siger, visioner, havde fru Braconier haft, da hun holdt denne pakke i hånden, som indeholdt noget, som hun absolut ikke vidste, hvad var. Jeg nævner bare dette som et enkelt eksempel, absolut videnskabeligt kontrolleret, som viser, at visse mennesker kan være i besiddelse af evner, hvor de er i stand til, på mærkelig måde, at opfatte en sådan udstråling, som man så her bare udgik fra, hvad vi kalder en død genstand, men ved hjælp af hvilken hun var i stand til at fortælle noget om de begivenheder, som denne genstand igennem mange århundreder har været i nærheden af.
skiftende begivenheder både fra nutiden og fra en fjern fortid. Der kunne nævnes mange andre eksempler i lignende retning på disse såkaldte overnaturlige evner. Også et eksempel, som direkte har med den moderne tid at gøre, uden at der er noget mærkeligt, mystisk eller overnaturlige evner i forbindelse med dette. Og det var, som sikkert mange af dem har læst, dette, at man pludselig i England, i et vist distrikt, på fjernsynsskærmene fik udsendelser fra en amerikansk station. Og det var gået på nogen tid, så klagede man for, man ønskede ikke at se de udsendelser, man ville hellere se udsendelserne fra de engelske stationer. Man klagede til Amerika, og viste sig, at det er en dommelig, at den station, som havde udsendt disse udsendelser, den var nedlagt for et par år siden. Så ser vi altså det mærkelige, at disse stråler, disse vibrationer, som fandtes i rummet, selvom de altså var udsendt for lang tid siden, når ganske bestemte omstændigheder hos sig gældende, ja, så kan de der komme frem på en fjernsynsskærm. Vi ser altså der, at det vi kalder tid og rum, som vi mennesker jo i almindelighed er så afhængige af, ikke altid måske netop er det, som vi tror det er. Og at stråler og bølger ikke er noget, der forsvinder, men at det er noget, der stadigvæk eksisterer og eksisterer i mange forskellige vibrationer. Vi lever i en stråle- og bølgeverden, og vi er selv faktisk, selvom vi har fysiske organismer, også stråle- og bølgevæsner. Men vi er jo væsner, som tilhører et dyrerige. Og ganske specielle vibrationer går sig gældende i dyrerige. Vi ved jo blandt andet, hvordan mentaliteten er i junglen, men er den i grunden så forfærdeligt forskellig i vores verden, i vores menneskeverden, og så i junglen? Der er den forskel, at det jordiske, det såkaldte civiliserede kulturmenneske, det er et væsen, som er i besiddelse af specielle evner, især intelligens, synes vi da, men ikke desto mindre af den verden, vi lever i. En intellektualiseret jungle. Junglementaliteten, magt for ret-princippet, gør sig gældende i så umådeligt mange variationer. Og selvom vi ikke i almindelighed dræber med stærke muskler og tænder og klør, så dræber mennesket i mange variationer med intelligens. Og det gælder ikke alene der, hvor intelligensen bruges til voldsomt stærke våben, men det gælder også i den krig, der ofte foregår i hverdagen mand og mand imellem, hvor menneskene kan såre, om ikke just dræbe, så såre, dræbe andre menneskers glæde og lykke i hvert fald, med ord, med giftige bemærkninger, med intriger, med hævn, med sladder, med meget andet af lignende art. Som jo netop viser, at det er en intellektualiseret jungle i livet. Så undrer de måske over, hvad det smukke billede, de ser der. Hvad kan det, hvilken forbindelse kan det have med det, jeg lige stod her og sagde? Det kan det på den måde, at det de ser her, nok er noget smukt, et skønt farverigt billede, men det er også et udtryk for jungleprincippet. Det er insekt, de ser her. Det sidder fast, og det kommer ikke løs. Det bliver dræbt, for det er en kødædende plante, vi ser på dette smukke billede. Jeg så for nylig en film af kødædende planter, hvor man ikke alene så de tre arter af kødædende planter, der findes her i Skandinavien, solduker, vibefedt og vorterod, men man så også nogle af de planter, som lever i sydens land. Og man så, hvilke forfærdelige, morderiske instrumenter disse skønne, skønne organismer var i besiddelse. Men så blev samtidig fortalt det interessante og ejendommelige, at man havde gjort det eksperiment med flere af disse planter, mange af disse planter, at man side om side havde dyrket to forskellige eksemplarer af samme art
og den ene på en sådan måde, at det var umuligt for planten at komme i forbindelse med insekter. Og så den, der stod ved siden af, som havde mulighed for at komme i forbindelse med insekterne og æde. Men de trivedes lige godt. Det vil altså sige, at det er ikke nogen absolut livsbetingelse for disse kødædende planter, at de ernærer sig ved hjælp af disse insekter. De har den såkaldt normale planteernæring også, fotosyntesen, hvor de er i stand til at forvandle uorganiske stoffer til organiske stoffer. Men det andet har de altså også, som en slags hobby, kan man sige. I hvert fald som et begær, som begyndelsen til noget. De har begyndelsen til en mavesæk. Man så i filmen disse planter, der hedder kandebærer. Og denne kande, der er formet som en vidunderlig små blomst i farve og form, den er samtidig en mavesæk. Altså begyndelsen til et animalsk princip, ser man der. Vi så i disse gnister begyndelsen til former, der senere viser sig i en krystalverden og i en planteverden. Og vi ser altså der, i en planteverden, principper begynder at gøre sig gældende, som senere i langt mere fuldkommen form viser sig i det egentlige dyrerige. Vi står jo her over for det underlige, underfulde, at vi der ser forskellige trin, stadier på livets vej, udviklingstrin, midt i den udvikling eller skabelse, som alt det levende på denne klode og mange andre kloder i verdens altid befinder sig i. På vej mod det, som i den religiøse skrift, vi har mest kendskab til, er symboliseret med ordene mennesket i Guds billede. Mennesket i Guds billede, det har man jo været tilbøjelig til at opfatte på den måde, at man tænkte sig Gud som et menneske. Men det er jo Gud skabt i menneskets billede. Jamen, hvad er der det andet? Mennesket i Guds billede. Det må være et væsen, som er i stand til at udfolde energier, som er på bølgelængde med den ledende, styrende, skabende kraft, Einstein talte om, som findes bagved alt i universet. Det vil faktisk sige, det væsen, som er i stand til med sin egen bevidsthedsvibrationer, at komme på bølgelængde med universets grundtone, det er med et gammelt udtryk kalder den hellige ånd. Selve universets skaberkraft. Men det er jo det, de allerstørste vise, som har levet i denne verden, også har været. En Kristus, en Buddha, en Lao Tse, en Krishna, og mange andre af disse store vismænd, som både i ord og i gerninger har været i stand til at være strålende eksempler på menneskene, på hvad det vil sige virkelig at være menneske. Og disse store væsener, de har jo alle sammen været dybt religiøse. Mange af dem er direkte eller indirekte blevet oversat til religioner. Men hvis man virkelig studerer de udtryk, som kommer fra disse store vis, så vil man se, at der er en meget, meget stor forskel på den kerne, som ligger i disse store vismænds egne udtalelser. Og så den dogmatiske religion, som senere er blevet skabt. Hvorfor er det det? Ja, det er ganske naturligt, som Kristus også udtalte. Der som I kunne forstå det. Der som I havde ørerne at høre med. Den som har ørerne at høre med, han hører. Kommende slægter skal forstå det. Så sagde han også, talsmanden den hellige ånd, som skal komme, skal tage af mit og give jer. I forbindelse netop med disse kommende slægter. Talsmanden den hellige ånd.
Er det en person? Men Kristus sagde, der som nogen kommer og siger, han er på marken eller han er i kammerne, så tro det ikke. Jamen hvad er den hellige ånd, talsmanden, den hellige ånd da? Eller den sandhedens ånd, du også kaldes. Det er en videnskab. Det er netop den sande videnskab, baseret på ærefrygten for det underfulde, og ønsket om lidt efter lidt at lære dette underfulde mere og mere at kende, som Einstein talte om. Det er den fysiske videnskab i forbindelse med åndsvidenskaben, i forbindelse med den kosmologi, som lidt efter lidt for menneskene afslører livslovene, ikke alene i en fysisk verden, men også i en åndelig verden. To verdener, som vi, dels med vores fysiske organisme, og dels med vores ånd, er en del af. Vi er en del af begge dele. Vi er en del af den fysiske verden, og vi er en del af den åndelige verden. Og vi er jo netop en del af den fysiske verden på den måde, at vi er væsener, som lever på jordkloden. Fra værket Vor underfulde verden har jeg lånt det billede her, som jeg også har vist dem i et tidligere foredrag, hvor de her ser skildret udviklingen af jordkloden i cirka 5 milliarder år. Fra den var i en glødende tilstand, hvor den faktisk fortættedes af en urtåge, og efterhånden afkøledes, og efterhånden er nået frem til den tilstand, som man også inden for videnskaben kalder den endnu unge jord. Den endnu unge jord, som man altså regner med, er en cirka 5 milliarder år gammel. Og af disse 5 milliarder år, der er den tid, hvor der har levet mennesker på jorden, den er kun ganske, ganske kort. Man kan inden for flere og flere grene af videnskaben ligesom se vage forsøg blive gjort på at udtrykke, at jorden er levende. Det kan siges i videnskabelige film og videnskabelige værker. Man begynder at opfatte jorden som en samlet levende organisme. Det gør Martinus også i sine kosmiske analyser, men ikke bare det, han opfatter jorden som en levende væsen. Noget, som visse astronomer også begynder at tale om, at det kunne være muligt at se på kloderne som levende væsener. Såvel som Niels Bohr altså taler om at finde individualitet hos atomerne. Men de vil jo der netop se, hvordan disse tanker, ligesom en ny verdensimpuls, gør sig gældende i mange variationer mere og mere at se det levende, det underfulde i alt. I det store såvel som i det små. Vi ser her jord, og vi ved hvordan den er delt i have og i fastland, og vi ved hvordan man oplever årstiderne, og vi ved jo også, at man netop på de breddegrader, hvor de og jeg lever, oplever årstiderne i ganske særlig koncentreret grad. Vinter, forår, sommer, efterår, og så igen en gentagelse af disse principper, år for år. Men disse principper, disse gentagelser, de eksisterer jo i mange andre variationer også. For eksempel i menneskets eget liv. Barndommen, det er jo som en vinter. Barnet er som det bladløse træ i skoven, som går et forår i møde, noget, som vil komme til at udfolde sig, og en sommer, en modningsproces, og alderdommen, en efterårets proces. Vi møder akkurat de samme principper der. Der er det mærkelige, at netop på disse breddegrader, det vil sige her i Europa og i Nordamerika, der har i særlig grad videnskab og teknik og også materialisme udvikler sig. Mens
Når det drejer sig om polaregnene og egnene omkring ækvator, så er det helt anderledes. Og også når det drejer sig om egnene her på den sydlige halvkugle, hvor klimaforhold, som kan minde om vore, gør sig gældende. Men nu er der jo det at sige til det, at på denne sydlige halvkugle, der er der langt, langt mere hav, end der er land. Og de landområder, som findes der, de er ikke nær så tæt befolket, som de landområder, der findes heroppe omkring. Men ser man nu på jordkloden som et levende væsen, og ud fra den betragtning på menneskene som celler, de højst udviklede celler i jordklodens organisme, vil vi faktisk vil sige, at man kan bruge udtrykket hjerneceller. At man ser på menneskeheden som jordklodens hjerne, og de enkelte mennesker som hjerneceller i jordklodens hjerne. Så vil det jo sige, at der netop inden for disse områder her af jordkloden, er ligesom ganske specielle hjernecentre, hvor en ganske speciel intellektuel kraft og skabeevne er udviklet. I egnene nær ved polerne, der er det jo så koldt, og også det er så få mennesker, og rent bortset fra den videnskabelige forskning, som af mennesker fra andre egne er udført der, så er det jo kun primitivt menneskeligt liv, som det udfordres. Men tager vi så egnene omkring ækvator, ja, så vil vi jo der se, at den udfoldelse af tænkning af rent fysisk art, videnskabelig tænkning, teknisk tænkning, den har ikke udfoldet sig der, men tværtimod på vores breddegrad. Man vil se, at menneskene, som lever her i disse varme egne, de har gennemgående en helt, helt anden mentalitet, end vi har det. Og de har umådelig god tid. Men samtidig er det jo sådan, at der lever så umådelig mange mennesker. Tager man Indien for eksempel, ja, så vil man jo der se, hvilke forfærdelige perioder af hungersnød, der kan være. Og man kan opleve det, og se, hvordan mennesker, de sidder på markerne, på grøftekanten, på grønsværen, og taler, diskuterer, samtaler dagen lang, for de har ikke noget at bestille. Mange af dem er henvist til tiggerstanden, og de kan ikke få noget arbejde. Hvad sidder de og taler om? Almindeligvis er det religiøse problemer, de taler om. For det er naturligt for menneskene på disse egne af jorden. Mens man kan sige, at det er knap så naturligt, i hvert fald i vor tid, absolut ikke naturligt for menneskene på vores breddegrad. Man siger, at Danmark er det land, som har den største selvmordsprocent. Og samtidig siges der også om Danmark, at det er det mindst religiøse land i verden. Men samtidig er der jo det ejendommelige, at ikke alene Danmark, men det hele taget de skandinaviske lande, for eksempel i Indien og i Japan, og også visse andre steder dernede i det sydlige, bliver meget, meget vel omtalt. Er man fra disse egne, ja, så bliver man almindeligvis så vældig godt modtaget. Og der er også regeringsmænd og politikere fra disse områder, som har udtrykt, at der er umådelig meget at lære, for eksempel i Skandinavien. Rent menneskeligt, rent videnskabeligt, rent teknisk, og også rent demokratisk, og på sin vis rent moralsk, men ikke religiøst. Og dog er det sådan, at man derude i disse religiøse lande venter en impuls, som skal komme fra Norden. Hvorfor gør man det? Det gør man, fordi man venter på, at der skal komme en impuls, som kan forbindes med Østens naturlige religiøse tankegang. Og den impuls, den er på vej. Det er åndsvidenskab. Det er den moderne kosmologi.
som naturligt måtte føles her i Norden, men som først vil få sin største udfoldelse, ikke her i Norden, men inden for disse områder. Og det at netop være med til at skabe den befrugtning, som kommer til at betyde en umådelig udvikling i praktisk, videnskabelig og teknisk betydning for menneskene inden for disse landområder her. Hvorfor det? Fordi de har brug for denne praktiske indstilling og videnskabelige og tekniske indstilling, som lidt efter lidt kan forvandle livsvilkårene i den verden, hvor de lever. Så de kan komme væk fra det, der bare er eskapisme eller verdensflugt, hvor religionen ligesom bliver, ja, kun til yogaøvelser, eller kun til, at man ligesom flygter bort fra den fysiske verden. Og det er ikke meningen. Det har haft sin betydning, og disse kulturområder har i hele jordklodens og menneskehedens historie haft deres umådelig store betydning. Og har det stadigvæk, men nu er der netop ved at ske en meget stor forvandling. En forvandling, hvor Occidenten og Orienten må mødes. Og det vil netop ske igennem åndsvidenskaben. Fordi åndsvidenskaben er den faktor, som kan bibringe Østens mennesker et kendskab til teknik og videnskab, uden at gøre dem til materialister. Og samtidig vil denne åndsvidenskab med tiden også forvandle menneskene inden for disse områder, fordi de efterhånden begynder at blive mæt, ikke af videnskab og teknik, men af materialisme. Af den specielle materialisme, som udviklingen af videnskab og teknik og meget andet, ganske naturligt en tid har medført. Der findes inden for kristendommen et gammelt sagn, eller profeti kan man også kalde det, og jeg tror nok, at vedkommende, der kom med denne udtalelse, måtte dø på bålet som kætter. Han gav udtryk for, at kristendommen har tre epoker. Faderens epoke, det gamle testamente. Sønnens epoke, det nye testamente. Og så den tredje epoke, som vedkommende profet kaldte åndens eller helligåndens epoke. Der er meget, der tyder på, at menneskeheden netop nu glider ind i denne epoke. Det betyder ikke, at alt det, der har haft betydning i faderens epoke og sønnens epoke, forsvinder. Men det betyder, at menneskene lidt efter lidt udvikles til at se, hvad det er, der er foregået igennem disse årtusinder. Og det betyder jo netop absolut ikke, at kristendommen forsvinder. Men det betyder, at den fra har været den form for gudsdyrkelse, der ofte kunne være meget primitiv, som vi kan læse om det i det gamle testamente, hvor det var baseret på at frygte Herren din Gud, som efterhånden blev forvandlet til det nye testamentes kristendom. Den kristendom, som har haft umådelig stor betydning, og hvor der netop skete det ejendommelige, at den opstod i de sydlige egne, men fik sin største betydning ved at udbredes til Europa, også til Norden. Hvorfor? Det var en impuls i jordklodens bevidsthed og jordklodens organisme. Man kan egentlig sige, at med hensyn til polprincippet, så repræsenterer disse områder, hvor vi lever, faktisk den maskuline pol i jordklodens bevidsthed. Og områderne i Orienten og Syden repræsenterer den feminine pol. Men jeg har jo talt om i tidligere foredrag, hvorledes det gælder for det levende væsen, når det drejer sig om dets udvikling, at polerne mødes.
Og således gælder det naturligvis også for jordklodet væsenet, som nu netop står over for at skulle opleve sin kosmiske bevidsthed. Men det vil samtidig sige, at de principper, som specielt har gjort sig gældende her på vore breddegrader, den praktiske udfoldelse af videnskab og teknik, og mange andre ting, netop i forbindelse med samfundsdannelsen, kan forbindes med den naturlige udfoldelse af religion som en kosmisk religiøsitet, således så den der udfolder sig i Orientens land, hvor man er i stand til at udtrykke sig symbolsk, hvor man i de hellige skrifter viser symboler på kosmiske realiteter, i modsætning til den form for religiøsitet, som har været naturlig på vores breddegrader, nemlig at man tog alting bogstaveligt. Når der var tale om faderen, ja, så fremstillede man en gammel mand med langt skæg, der sad på en trone i skyerne. Og således på mange, mange andre måder vil man se, hvordan menneskene med den specielle mentalitet, som har gjort sig gældende inden for dette område, netop har taget det hele bogstaveligt. Og derfor også er endt rent religiøst i en fuldkommen stivnet og forældet dogmatik. Når jeg siger disse ting, så må de ikke opfatte det som en kritik af noget, der skulle være helt anderledes. For det måtte udvikles sådan. Det måtte ske på den måde. Det er led i hele jordklodens og menneskehedens udvikling. Men som jeg sagde i begyndelsen af mit foredrag, vi lever i en skabelse, i en umådelig forvandlingsproces, og denne forvandling, den foregår stadig. Og derfor er der jo netop også i dag mange mennesker inden for vores breddegrader, som ikke mere kan være dogmatisk religiøse, som ikke kan tro blindt på alle disse ting, som der fortælles, men gerne vil have indsigt og forståelse. Og som heller ikke kan forbinde det, Kristus har udtalt om en kærlig Gud, og i et taget det næste kærlighedens princip, han var repræsentant for, i forbindelse med tankerne om en evig straf og en evig pine og et evigt helvede, eller noget sådant. Eller at børn, som ikke var døbt, de skulle gå til det evige helvede, eller børn, som var født uden for ægteskab, skulle gå til et evigt helvede, eller andre lignende tanker, man har kunnet hørt udtalt. Der er flere og flere mennesker, som ganske naturligt ikke mere kan tro på det og tage afstand fra en sådan tanker. Og mange af disse mennesker er blevet søgende. Mange af disse mennesker begynder inden for denne nye verdensimpuls, som den viser sig i moderne filosofi og moderne videnskab, i parapsykologien, i psykoanalysen og inden for mange, mange andre områder, der ser man disse nye tanker, som kommer frem. Ligesom nye impulser, som begynder at vise sig på en gang inden for mange forskellige menneskelige områder. Det er netop fødslen af en ny tid. Men der er ikke noget, der føles uden fødselsvejr. Og den nye tid har sine fødselsvejr. Og dem oplever vi i allerhøjeste grad. Samtidig med, at vi også oplever den gamle tids krampetrækninger inden dens død. Der er ikke noget at sige til, at menneskene lever i en epoke, som på mange måder er fuld af lidelser og vanskeligheder. Fordi de lever midt imellem to epoker. Og de har ikke helt sluppet den ene, og de har ikke helt fået fodfæst i den anden. De lever altså midt imellem disse sidste krampetrækninger af den døende tidsepoke og under fødselsreglerne af den kommende tidsepoke. Og begge disse epoker er ikke bare noget sådan en rigtig historiske tidsepoker. Nej, det er jo tanker. Det er tankeklimaer. Det er bevidsthed. Det er vibrationer. Det er noget, der eksisterer inden i dem og inden i mig. I hvert eneste menneske. Vi har begge disse epoker i os.
Nogle har noget mere af den ene og lidt mindre af den anden, og andre har det omvendt. Nogle er med deres bevidsthed mere og mere indstillet på den nye epokes tankegang. De begynder at tage afstand fra militarisme og fra krig. De begynder at tage afstand med hensyn til den måde, de gerne vil leve på med deres ernæring og meget andet fra den gamle vanetænkning. De begynder at eksperimentere med noget nyt, de begynder at tænke i nye tankebaner, og således er der mennesker overalt på kloden, som begynder at indstille deres bevidsthed på denne nye verdensimpuls. Men når vi nu glider ind, eller er glidet ind i et nyt år, så vil det jo igen sige, at vi mere og mere glider ind imod den tid, hvor den nye verdensimpuls skal få mere og mere herredømme i menneskenes bevidsthed. Men samtidig glider vi måske også ind i en tid, hvor netop de sidste og mest voldsomme krampetrækninger af den gamle verdensimpuls vil finde sted. Man kan sige, at det vi bruger med hensyn til begrebet årstiderne, netop nu, hvor vi kommer ind i januar og februar og siger, at dagene længes, det bliver lysere, men vinteren strænges. Det gælder faktisk også med hensyn til den store forvandling inden for de kosmiske årstider, som vi oplever. Vi er ved at glide ud af en stor kosmisk vinterzone, og glider et stort kosmisk forår og en kosmisk sommer i møde, hvor et åndeligt lys og en åndelig varme vil komme til at blive de dominerende kræfter her på jordkloden og for menneskeheden. Men den tid vi lever i, det er netop den, hvor dagene længes, lyset, som her betyder viden, det at blive lys. Disse ord, vi kender fra det gamle testamente, det var jo ord, som blev udtalt inden, da det er tale om solens og månens og stjernernes skabelse. Det lys, der det er tale om, det er åndens lys. Og det er jo netop det lys, som i dette kosmiske år, som er en umådelig tidsepok, en helt udviklingsspiral, vil komme til at gøre sig mere og mere gældende. Men samtidig vil det også gøre sig gældende på den måde, at den gamle tidsepoke vil komme til at udfolde disse sidste krampetrækninger. Og det vil komme til at udfolde sig i mange forskellige variationer for menneskeheden såvel som for det enkelte menneske. Men nu må de ikke tro, at jeg siger, at disse ting får på nogen måde, at vi er ved afskrækkende. Tværtimod. Jeg vil nemlig gerne understrege, at hvert eneste menneske, som begynder at arbejde med disse tanker i sin bevidsthed, og for øvrigt mange andre også, som ikke gør det, men som har naturlige anlæg for i hverdagen, i udfoldelse af tanker og følelser og handlinger, at være menneskelig i betydningen medmenneskelig. For disse mennesker, der vil der ikke blive så forfærdeligt store vanskeligheder. Specielt ikke, hvis de ejer evnen til at koncentrere sig på universets grundtone. Således som den vi kender bedst af de store vise, Jesus fra Nazaret, har lært os det. I bøn. I koncentrationen på Fader, hvor du som er i himlen. Den guddom, som Paulus talte om på den måde, han sagde, i ham lever, røres og er vi. Det er jo det samme som den ledende, styrende, skabende kraft, Einstein talte om, som findes bag alt i universet. Spørgsmålet er, om det enkelte menneske er i stand til at indstille sin bevidsthed på denne universets grundtone. Og få sin ånds vibrationer til mere og mere at komme på bølgelængde med denne hellige ånd, med selve universets skabende kraft. At vi er væsener, som også lever i en overgangszone
ligesom vi nu så den kødædende plante. Det viser jo det billede her. Det viser et menneskebarn, men her ser de dette menneskebarn på et lidt tidligere stadium i mors liv, og de ser, hvordan der ikke er ret meget stor forskel på dette menneskefoster og så dette kaninfoster på et lidt tidligere stadium. Her er der stor forskel, men her kan vi se, hvad der er et menneske, hvad der er en kanin, en kylling og en skildpadde, men her er der ikke så forfærdelig stor forskel. Hvad er nu årsagen til disse specielle former? Jamen, det er de jo elektromagnetiske kraftfelter bag i formerne. Man har endda, her ser de en salamander, man har endda på Yale Universitet gjort eksperimenter, hvor man også har fundet ud af, hvad med salamanderæg, at der er et ganske bestemt sted på salamanderægget, var en ganske speciel energi- og kraftspænding. Og man fandt så senere, at det var netop der, hvor salamanderens hoved udviklede sig. Men naturligvis gælder akkurat det samme, når det drejer sig om det lille foster, den lille koblingscelle, der bliver til menneske. Og på samme måde som træet, som elektromagnetisk kraft, allerede ligger i frøet, eksisterer i kraftfeltet omkring frøet. På samme måde eksisterer menneske i kraftfeltet omkring koblingscellen. Og det er jo denne menneske, som ikke er en person, men et levende væsen. Men hvad forskel er der der? Person stammer fra det græske ord persona, som betyder maske. Det vi kalder vores person, det er bare en maske, som vi er skjult bag. Der er aldrig nogensinde nogen, der har set den, og vil heller ikke få den at se. Vi kan opleve hinanden indirekt gennem den vekselvirkning, der opstår imellem os, hvor vi bruger denne maske, eller dette redskab, eller denne maskine opbygget i organisk materie, som vores fysiske krop eller vores person er. At den har den og den størrelse, at den har den og den form, at vi ser ud sådan, som vi gør, ja, det er baseret på de elektromagnetiske kræfter, som ligger bagved. Det er jo ikke tilfældigt, at et væsen bliver et menneske, et andet en kanin, en kylling, en skildpadde og så videre. Det er jo ikke de elektromagnetiske kræfter, som ligger bag det, der er årsag til det. Således er det også disse kræfter, der er årsag til, at de og jeg er mennesker, og at vi er født på jorden og ikke på en anden planet. Og vi er født i det specielle miljø, hvor vi er født og har den specielle skæbne, som vi har. Det som er såvel menneskehedens som det enkelte menneskes skæbne, det er ikke noget, der er baseret på tilfældige kræfter. Det er baseret også det på universelle lov, på kredsløbsprincippet, på det, at alt det, der udgår fra et levende væsens kraftfelt, også vender tilbage til dette kraftfelt. Og selve vores kraftfelt, det er hævet over tid og rum. Det er tværtimod det, som skaber tiden og rummet og formernes verden. De ser det illustreret her. Trekanten symboliserer vort jeg, og det symboliserer de energier, der udstråler derfra. Vi føler os jo alle sammen som verdens alte centrum, lige meget hvor vi befinder os. Vi har det, man kan kalde menneskets nøglesætning i os. Jeg er. Det kan vi alle sammen sige. Men med hensyn til, hvad vi i øjeblikket er. Nogle er unge, nogle er gamle, nogle er store, nogle er små. Der er så mange forskellige ting, vi kan sige i forbindelse med disse to ord. Jeg er. Og det er altså noget, der er underkastet forvandling. Kristus. Tid, rum, former, men bagved, der ligger dette, jeg er, som er selve evigheden. Ja, det ligger endda i sådan noget almindeligt, synes vi,
som selve sproget. Hvor vi jo har grundledet, udsagnsledet og alle de andre led. Men grundledet, ja, det er jo netop det, det hele drejer sig om. Og det er det, der igen og igen kommer og viser sig i nye forbindelser. Således er vi også det, der er vort jeg, et grundled, som stadig kommer til at udfolde sig i nye forbindelser, i bestandig nye sætninger, i bestandig nye iklædninger, i bestandig nye masker og former, organismer og personligheder. Men ikke tilfældigt. Bagved det ligger et ganske bestemt mønster, et livsmønster, et skæbnemønster. Og det er det, de netop ser her. De ser inden for dette felt her, nuet, kan man sige. Martinus kalder det et symbol for det evige nu. For man ser her, hvordan nuet jo forbinder sig med det, vi kalder fortid, og med det, vi kalder fremtiden. De og jeg, vi er væsener, som er levende. Livet er noget, vi er, og livet er ikke noget, vi har. Den fysiske krop, det er noget, vi har. Men selve det, som er livet i os, det er selve evigheden. Og det er det, hvormed vi er et med faderen, som Kristus er. Der er bare den store forskel på ham og på mennesker i almindelighed, at han var 100% bevidst i det, og så bevidst i det, at han med sin bevidsthedsbølgelængde havde mulighed for at komme på bølgelængde med universets grundtone, med guddommens skaberkraft og guddommens bevidsthed. Og derfor kunne han sige, hvad jeg gør, det gør jeg ikke af mig selv, men faderen igennem mig. Jeg er i faderen, faderen er i mig, og faderen og jeg er ét. Det er de største vise, og de mest kærlige væsener, der har levet på denne klode, bliver i stand til at opleve, bliver i stand til at give udtryk for, i forhold til andre levende væsener. Men de repræsenterer stadier på livets vej, som alle mennesker i deres evige udvikling er på vej frem imod. Tag dit kors og følg mig, sagde Kristus. Det vil jo netop sige, at vi må prøve på i vores liv i hverdag, om vi kan gøre den kristendom, vi taler om, at vi tilhører, til en måde at leve på, og ikke bare til en såkaldt religion, vi har. Men hvad vil det sige til en måde at leve på? Ja, det vil jo netop sige, i stedet for at udfolde had, vrede, surhed, bitterhed, forfølgelse og med alt andet, mod de væsener, som ikke behandler os godt. I stedet for at kunne vise det, som Kristus talte om, da han sagde, at vende den anden side til. Det skal jo ikke bare bogstaveligt forstås som den anden kind, men den anden side af menneskets bevidsthed. Ikke den samme side, som vi møder, den der netop er den intellektualiserede jungle, men den anden side, den menneskelige side, den han netop viste, da han var i stand til hængende på korset, i stedet for at udstøde forbandelser over dem, der havde hængt ham op på korset og råbt korsfest ham, og kunne sige, fader forlad dem, for de ved ikke, hvad de gør. Det har vi noget meget væsentligt i kristendommen. Og mennesket kan tilgive, og mennesket har evnen til, når det kommer ud for alle disse vanskeligheder, som vi alle sammen i dette år, og måske også i kommende år, hvis vi der lever i den fysiske verden, vil komme ud for. Fordi vi har sået det, og må høste det. Og fordi vi har sået det, måske ikke bare i dette liv, men måske i tidligere liv. Det er jo netop det, dette symbol udtrykker. At livet begynder ikke ved fødslen eller undfangelsen, og slutter ikke ved døden,
Men et sådant liv i denne maske eller persona her på livets scene, det er bare et enkelt akt i et stort livets skuespil, hvor der også kommer kommende akter, hvor vi skal fremtræde i en ny skikkelse som en ny person. Men hvordan vi der kommer til at være, at se ud, at udfolde os, ja, det er jo noget, vi netop selskaber årsager til nu. I alt det, vi gennem tanker og følelser og handlinger så, det vil vi komme til at høste i fremtiden. Jo mere mennesket er kommet til at tænke over disse principper, at det er et evigt væsen, og at det med hensyn til tanker og følelser og handlinger, udfolder i hverdagen, ikke bare er noget, der har sin betydning lige i øjeblikket, men at det har sin betydning ind i fremtiden, og ikke bare for personen selv, men for hele menneskeheden. Nu har vi jo for nylig mange gange til andre mennesker sagt godt nytår, eller glædeligt nytår. Og det er jo i princippet ganske udmærket at ønske hinanden noget godt og noget glædeligt i det nye år. Og man kan selvfølgelig dermed sige, at der ligger der, at man ønsker, at det andet menneskes økonomi og hans eller hendes helbred og familieforhold og meget, meget andet skal være gode og glædelige i det nye år. Men der er jo ikke en eneste af os, som ikke inderst inde ved, at der heller ikke er en eneste af os, som ikke vil komme ud på vanskeligheder, enten af den ene eller den anden art, i dette år, vi nu er blevet i. Det kan være økonomisk art, det kan være inden for familien, det kan være sygdom, det kan være på arbejdspladsen. Der er mange muligheder for os alle. Kosmisk set, der betyder dette, at ønske hinanden et godt eller glædeligt nytår, umådelig meget. Men det betyder naturligvis meget, netop i forhold til, som den, der ønsker det, er i stand til at koncentrere ganske specielle tanker og ønsker bag ved disse ord. Og hvad kan man da, kosmisk set, virkelig udtrykke til gavn for et andet menneske, når man siger glædeligt nytår til vedkommende? Man kan ønske, og at ønske, det vil sige det samme som at bede for. Princippet er akkurat det samme. At vedkommende, når han eller hun i dette kommende år kommer ud for vanskeligheder af den ene eller anden art, må have kraft og styrke og mod og tålmodighed og humør og livsglæde og kærlighed nok til at komme igennem disse vanskeligheder. Og måske endda et sådan overskud af disse energier, at det også er i stand til at hjælpe andre i deres vanskeligheder. Noget bedre kan man ikke ønske noget menneske. Men dette med at komme igennem vanskelighederne, det er jo også baseret på den tænkning, hvor man er i stand til, i stedet for straks at sige, det er hans skyld og hendes skyld og den skyld og den skyld og de andres skyld, at kunne placere skylden på det sted, hvor den kosmisk set må placeres, nemlig hos en selv. For vi kommer ikke ud fra noget, som vi ikke sætter det eneste ophav til. Enten har vi sået det i denne, eller vi har sået det i tidligere inkarnationer. At vi kommer ud fra, det er ikke nogen straf. Det er kun en belæring. Hele den situation, som hele menneskeheden i øjeblikket befinder sig i, er heller ikke nogen straf. Det er en belæring. Og det er netop den situation, som vil føre til, at menneskeheden kommer til at opleve en rigtig menneskeverden, en ny og bedre verden. Men uden de nødvendige erfaringer kan det ikke ske. Men nu er der jo mange mennesker, som allerede har oplevet de erfaringer, som gør, at de absolut ikke ønsker krig, men tværtimod ønsker fred. Og det gælder ikke alene med hensyn til nationerne, men det gælder også i hverdagen. Mennesker, som virkelig hellere selv vil lide, end de vil være årsag til andres lidelse.
Jamen, der har vi jo det Kristus i den grad at give udtryk for. Og ikke at give udtryk for, men også rent fysisk repræsenteret. Det der, han led for menneskehedens skyld, det betyder ikke, at han tog menneskehedens synder på sig, som dogmerne udtrykker det. Men det betyder netop, at han viste, hvad det vil sige at være menneske, guddommeligt menneske. Og han sagde, tag dit kors og følg mig. Jamen, så kan man jo sige, det er da forfærdeligt, at vi skal igennem disse ting. Ja, det vil man sige, hvis man kun kan se den mørke side af det. Men der er også en anden side. Og den er i og for sig udtrykt inden for kristendommen som noget, men den er også som meget andet rent dogmatisk i den grad blevet misforstået. Hvad er det, man kan kalde en nåde og en syndernes forladelse? Det er det, at efterhånden som menneskets tankekoncentration ændrer sig, efterhånden som mennesket arbejder med sig selv, efterhånden som mennesket virkelig søger i sit forhold til andre mennesker, at vise større tolerance, at vise større sympati, i hvert fald at vise vilje til det, og mere og mere arbejde ud fra den vilje, så sker der en ændring af tankerne i bevidstheden, og det vil sige, at der sker en ændring af vibrationerne i menneskets aura, i selve det kraftfelt, der omgiver mennesket. Dette med disse skæbnebølger, de så på det forrige billede, som udgik og som kom tilbage, det er jo elektromagnetiske kræfter, som tiltrækkes af væsenet. De er udsendt af væsenet, og de tiltrækkes af væsenet. Og på dette symbol, der ser de det samme princip. Her ser de noget så drastisk som et mord. Et mord, der begås her. En skæbnebølge, der er udsendt. Her vender den tilbage allerede inden for den samme inkarnation og medfører, at væsenet må høste, som det har sået. Væsenet bliver dræbt. Men det kan udmærket godt ske, at en sådan skæbnebølge ikke vender tilbage i den samme inkarnation, men måske først i den næste to eller tre inkarnationer længere fremme. Hvorfor vender den ikke tilbage med det samme? Der kan være mange forskellige årsager til, der til netop dette, at der er andre skæbnebølger, som først skal ramme vedkommende. Man kan godt bruge et billede på dette princip, nemlig en flyveplads. Mange forskellige maskiner, der svæver over flyvepladsen og skal lande, så er der jo et kommandotårn, hvorfra man dirigerer, at nu skal den maskine lande, nu skal den maskine lande, og nu skal den maskine lande. Jamen således kan man sige, at menneskets elektromagnetiske kraftfelt er faktisk et sådan kommandotårn. Ikke således, at vi med vores dagsbevidsthed dirigerer disse ting. Men selve udstrålingen fra vores aura dirigerer disse ting, og tiltrækker disse skæbne bølger netop på det tidspunkt, hvor vi vil kunne lære mest af dem, hvor de vil gribe ind og danne vores skæbne på en sådan måde, at vi har mest ud af det. Og der kan være sådanne flyvemaskiner, altså i betydningen skæbnebruger, som svæver længere tid over pladsen, før de lander. Før de bliver tiltrukket af væsenets elektromagnetiske kraftfelt. Og det kan jo ske, at der kan være væsener, som har dræbt mange mennesker. Jamen tænk nu bare på de moderne krige. En soldat, som med moderne langtrækkende våben, dræber hundrede eller tusinder af mennesker. Det betyder ikke, at han så i hundrede eller tusinder af kommende liv skal dræbes. Hvordan skulle han komme ud af denne sorte magiske cirkel? Men der er et kosmisk princip, som netop efterhånden befrier menneskene fra dette. Og det er det, kan man sige, som er syndernes forladelse. Det er det, som er nåden. Og det er, at efterhånden som menneske, når nu det måske har mødt en anden skæbnebølge, som medfører dette, og i et kommende liv, måske to kommende liv, har gjort ganske specielle erfaringer, som er årsag til, at det ikke mere vil kunne begå en sådan handling. Selvom der er en sådan skæbnebølge, som skal ramme det. Hvad så? Ja, skæbnebølgen, som er noget af væsenet energi, der er udsendt, den må vende tilbage før eller senere, og den gør det, som de siger her.
Men der ser de, at den neutraliseres fuldkommen. Den energi trænger ind i auraen, men de energier, de tankevibrationer, den kærlighed, den logik, den viden, som eksisterer i dette menneskes aura, er af en sådan art, at disse specielle energivibrationer kommer ind i andre forbindelser og bliver opløst som sådanne vibrationer, og ikke skaber hverken død, eller lemlæstelse, eller voldsomme sygdomme, eller noget lignende, som vi kan se. Det kan her, hvor det også, selvom det ikke er så voldsomt, så kan det trænge ind, fordi væsenet ikke har den tilstrækkelige beskyttelse i sin tankesfære, i sin aura. Beskyttelsen, den eneste virkelige beskyttelse i denne verden, den har vi i vores tankegang, i vores bevidsthed. Der er nogen, der tror, at når vi hjælper en stærk flåde og en stor hær, eller også vi hjælper det enkelte menneskes våben, revolver eller lignende, har en beskyttelse. Men en hvilket som helst våben, der rettes imod et andet væsen, rettes imod en selv. For en hvilken som helst energi går i kredsløb, og den energi, der ryger ud og rammer et andet væsen og dræber det, den vil før eller senere vende tilbage til mennesket selv. Hver den, der ombringer med svær, skal selv ombringe, omkomme med svær. Vi kan se, hvordan disse kosmiske sætninger, karma, som man kender det i Østen, energien udgår fra væsenet og vender tilbage til væsenet. Det er kosmiske love, det er kosmiske principper. Men nu er det jo sådan, at når vi taler om skæbner, så minder vi jo i almindelighed det mørke. Oftest når mennesker taler om skæbnen, så taler de om det mørke, det triste, det ubehagelige, det lidelsesfyldte. Det skæbnes svangre. Men mennesket må ikke glemme, at det i akkurat i så stærk en grad gælder det lyse, det opmuntrende, det livgivende, det skabende. Mennesket har netop mulighed for, og det er det jeg gerne vil slutte med, her i dette foredrag, i det første foredrag i 1960. Mennesket har netop mulighed for at komme ud af krigens mørke magiske cirkel ved at udsende andre energier. Vi er elektriske væsener. Vi stammer helt fra en verden af den, hvor de så elektriske gnister. Har udviklet os gennem millioner af år, gennem planterige og dyrerige, og primitive jordmenneskelige tilstande frem til det, vi repræsenterer i dag, denne nuværende maske. Men vort evige jeg med sin udstråling eksisterer bagved det evighedslegeme, som de ser der. Spørgsmålet er nu, hvad er det menneske sender ud af tanker, følelser og handlinger? Hvilke energier sender det ud mod sine omgivelser? Hvad gør det for at gøre hverdagen lysere, lykkeligere og bedre for disse omgivelser? Hvert eneste menneske har mulighed for at gøre 1960 til et noget lysere og lykkeligere og bedre år for sine omgivelser. Ved at prøve på at overvinde mange af disse ting, som man inderst inde udmærket godt ved, kan stråle ud og gøre hverdagen mørkere og mere trist og ubehagelig for disse omgivelser. Det var en side af sagen i forhold til den enkelte. Men samtidig kan ønsket om et glædeligt nytår, når det drejer sig ikke bare om det, man ønsker for det enkelte menneske, men det, man ønsker for hele menneskeheden, som en bøn, koncentreres på den evige guddom. Om hjælp til inden for sin tankeverden, at være med til at være et opbyggende og et nedbrydende redskab i den store forvandlingsproces, som går for sig. Med sine tanker, følelser og handlinger, at være en af de hjerneceller i jordklodens fysiske hjerne, som tager imod de nye impulser, som netop er med til at forvandle denne verden fra at være det helvede, som menneskenes egen verden i denne natur i øjeblikket er, til at blive et himmeriges rige, hvilket vil sige en fredens verden. Ved at det himmeriges rige, som er inden i eder, nemlig tanken, længslen efter fred, også kan blive den ydre verden,
fordi mennesket sår det, og efterhånden også vil komme til at høste det. Der vil mennesket efterhånden i stærkere og stærkere grad være i stand til at se det underfulde overalt i naturens fysiske verden, såvel som dens åndelige verden. Tak for jer.